Hej alle sammen og velkommen til min første YouTube video. Vi startede selvfølgelig ud med et brag, så vi startede ud med min top 10 over parfumer i min samling. På 10. plads har vi Coach Green. Det her er en super lækker sådan kiwi parfume med noget lime og noget oak moss og noget vetiver. Jamen den er bare så virkelig vanvittig. Rigtig god hverdagsparfume til de lidt yngre, på min alder også. Jamen den her giver også bare så mange komplimenter og holder hele dagen. På 9. plads har vi et lidt nyere release for 2024, Valentino Green Extravaganza. Den her er, altså jeg kunne bedre lide den, da jeg købte den, men jeg forguder stadig den her. Jeg elsker den. Den er bare så, der er bare noget virkelig lækkert over den. Der er det her friske bergamot, der er noget vetiver, så den her kaffenote i bunden, som er På en 8. plads har vi Valentino Cold Fantasy. 2 Valentino parfumer i, til at starte med her. Men det her det er faktisk også den sidste designerparfume på listen. Ellers så er det niche. Den er bare super lækker, sådan rigtig god fruity parfume med det her tobak i bunden og noget æble. En rigtig frisk rødt æble. Jamen den er bare super lækker. Elsker den. På den 7. plads har vi Essential Parfums Divine Vanille. Wow, det her det er den mesterværk lavet af Olivier Peuchot, som desværre gik bort for nogle år siden. Det her det er bare et kæmpe mesterværk. Ren vanilje. Den er så lækker, og prisen for den her, den koster 650 cirka. Kæmpe stiv. Elsker den. Jamen den er bare så lækker. Og så har den noget kanel og den er bare super lækker. Elsker den her. På en 6. plads bliver det lidt shocking. Vi har Roja Elysium Parfum Cologne. Den her er ultimativ hverdagsduft. Den er bare så lækker. Der er det vist noget som en Dior Sauvage Bleu Chanel, sådan noget. Det var en niche parfume. Så det her, det er nok en af de bedste lime dufte, du overhovedet kan få på markedet. På en 5. plads har vi Manzaro's Amber Fever. En lidt mere undervurderet. For mærket Manzaro bare en lækker whisky, karamel, tongabønne, amber parfume. Den er jeg elsker den. Vanvittigt lækker. Nok i min top 3 over Manzaro dufte. Ellers er der Black Vanilla og Mort Café, og den her bare jeg elsker den. På en 4. plads har vi Percival fra Parfums di Marly. Faktisk min mors favorit for min samling, og i det hele taget. Den er bare så vanvittigt lækker. Ja, den er relativt simpel. Overpriced kan man også sige, men den er bare vanvittigt lækker. Og kæmpe komplimentbombe for alle. Den er bare, alle kan gå med den, den er bare super lækker. Elsker den her. Percival fra Parfums di Marly. Elsker den. Så kommer vi ind i top 3, og vi har på 3. pladsen Nishane Hashivat. Men jeg elsker den her. Den er bare så lækker, og den holder bare i evigheder, og den er bare ananas, greb, bergamot, og så har den her træagtige oak moss i bunden og noget patchouli. Men jeg kan bare ikke have det. Den er så god. Elsker den. Nishane Hashivat. Elsker den. På en 2. plads har vi Goldfoot & Banks Sunset Hour. Det her dufter lidt af sådan iste-agtigt. Den dufter lidt af iste med noget raspberry og så den der cremet sandeltræ i bunden og noget Madagaskar vanilje. Det her det er bare mesterværk. Intet mindre end mesterværk. Min 1. plads, min yndlingsparfume i min samling, tro det eller ej, men Nishane's Fan Your Flames. Jeg elsker den her. Rom, kokosnød, tongabønne, tobak, cedertræ og bare og noget oak moss i bunden. Jeg elsker den her. Den er så lækker. Nogle vil måske mene, at jeg er lidt for ung til at have den på. Men I don't give a shit. Den her er bare så fræk aftenstof. Elsker den her. Tusind tak, fordi I så med på min første YouTube video. Bestemt ikke den sidste. Så ja, det var min samling her. Og min top 10 over parfumer i min samling. Jeg håber, I hyggede jer, og tak fordi I så med. Hej.